Goddag, velkommen. Tak skal du have. Velkommen. Tak. Ja, Brian, jeg er kommet her i dag, fordi jeg synes, jeg har nogle problemer, jeg ikke lige overskue. Jeg føler, jeg har noget stress i kroppen, og jeg har lidt ondt i mine skuldre, og har svært ved at planlægge ting. Første gang starter med en samtale, hvor du får mulighed for at beskrive dine problemstillinger. Samtalen handler derefter om, hvad du selv kan gøre under en stressreaktion. Under behandling bliver du støttet med puder, så du har bedre mulighed for at slippe muskulære spændinger i kroppen. Selve behandlingen foregår fuldt påklædt liggende på gulvet. Formålet med et behandlingsforløb hos afspændingspædagogen er, at du hurtigt får nedbragt din stresstilstand. Og får nogle redskaber til at nedsætte stressniveauet og komme i bedre balance her og nu. De manuelle greb under de følgende behandlinger påvirker kroppens ro- og hvilesystem, og du vil opleve, at stresssymptomerne mindskes, og kroppens forhøjede muskel- og vævsspændinger normaliseres. Du vil opnå bedre balance i dit følelsesliv, og igen føle dig bedre til at yde under spidsbelastninger. Senere i forløbet lærer du afspændings- og nærværsøvelser, som du kan benytte på jobbet eller hjemme. Gennem øvelserne vil du opnå større indre tryghed. Forløbet giver dig viden om, hvordan stresssymptomer opstår, og du vil få forståelse for, hvordan du reagerer under stress. Gennem de redskaber, du lærer under forløbet, kan du nu selv kontrollere stress og forebygge tilbagefald. Farvel, Brian. Jeg siger tak for den her gang. Det var en rigtig god oplevelse. Ja, velkommen. Farvel.